er fordi det er Carlys navn, og så Lanas navn, fordi det er min navn. Ja, det er Lana, og det her er Katinka. Jeg har set en af nogle pølser, som er gule, men de smager, hvide, undskyld, og de smager som ostekagen. Og ved du hvad? Vidste du, at den mindste land i verden er lige så stort som Amager? Måske endda lidt mindre. Lidt sygt, ikke? Altså, ret sejt. Men nu er vi et sted, som er rigtig underlig. Men det er sådan nogle der gynger, som er lavet af træ. Se, nu kommer der 3D. Og se, jeg har købt en af de nye sko. De lyder sig ikke så meget, ikke? Se. Ja. Og se, man kan købe den vildeste. Okay, det var det for i dag. Med den vildeste. Men nu skal jeg se, hvordan mig og Katinka synger. Ej, Katinka, det er alt for meget. Okay. Hvad med? Hvad? Så nu kommer der 3D. 3, 2, 1. I dag er jeg hos Katinka. Og den, der filmer, hedder Mona. Det er ikke Fred, det er Mona. Kender I godt Fred the Show? Og kender I iCarly? Undskyld. Victorious. Og iCarly var så sjovt. Men vi prøver ikke at løbe efter dem. Nej. Nu er jeg en trold, og hun er en trold. 3, 2, 1. Step, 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 step. Jeg er en trold, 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 jeg er en trold. Den vildeste. I dag har jeg prøvet at ride på en hest, men pludselig var det, at den lagde sig ned. Så kiggede jeg på den, og den lavede en følge. Jeg kunne ikke forstå det. Tænkte lige, man rider på en hest, og så laver den følge. Det er en... Jeg vil høre et sang, jeg har lavet. Det var fedt, ikke? Det var den her. Coca-Cola. Georgines Coca-Cola. Coca-Cola. Georgines Coca-Cola. Kakao. Når vi hører en mega sang. Wow. Den hedder Glad, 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 glad er jeg. Glad, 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 glad er jeg. I med til synger hun. Du synger Katinka. Glad er jeg glad, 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 glad. Og jeg er glad. Glad er jeg. Jeg er så glad. Glad, glad. Glad er virkelig det største ord. Glad, glad, glad. Glad, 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 glad. Ja, glad er jeg. Jeg er sej. Nu skal der Pac-Man. Pac-Man. Så lige Pac-Man. Den var sort og spiste. Og viste sin meget coole tænder. Sådan.